Halløj, og velkommen til. Altså, man kommer en ny combat-pistol, som... Ja, altså, jeg er jo stadig ikke stor fan af den anden. Den er okay, men jeg er stadig bedre lige normal AR. Altså, når det kommer til combat AR'en der. Det, der gjorde den her gang, det er, at de har vaultet den normale pistol. Hvilket, det synes jeg, der er lidt... Jo, for dem kan faktisk meget godt lide. Den synes jeg, er rart nok at finde op spawn eller sådan noget. Men nu er man simpelthen forced til at skal bruge den her, hvis man gerne vil bruge en pistol. Eller... Er det ikke? Jo, det er den ene pistol, der er spillet, er det ikke? Jo, det tror jeg. Sådan skal vi ind spille med. Jeg har grindet, som I kan se, der, hvis I ved det. Det her skin, det får man simpelthen ved at spille sådan noget, der hedder Refer a Friend, hvor man skal sammen med en ven, der skal man klare nogle challenges, og så skulle man få 60 levels, både mig og min ven. Så jeg har været ved at spille på to accounts, og klare daily challenges og sådan noget, og grindet op. Og er det worth? Overhovedet ikke, det er spilletid, men det er gratis, og jeg kedede mig, så jeg klarede det hele på min anden account på en dag, for der havde jeg ikke klaret nogen punchcards overhovedet, så der kedede jeg mig, så jeg var nødt til at klare ikke alt, men næsten alt punchcards, så kom jeg level 60, og så har jeg bare spillet normalt på min anden account, som jeg plejer, så det er bare ved at klare lidt af de der punchcards, der nu er, der er kommet, og nogle daily challenges og weekly challenges og sådan noget, så det er ikke været så grind, det ikke var, der var lige den ene dag, hvor jeg skulle sidde og klare alle de der punchcards på min anden account, det var lidt voldsomt. Men nu er det, så er det ikke også så galt. Så I kan godt få det. Det er gratis, men som sagt, det kræver lidt grind. Så ja. I kan se på Fortnite hjemmeside, der er noget, der hedder Refer Friends, og så skal I melde til, og ja, det er lidt spændende. Så det er fint nok skin. Man får sådan en pickaxe. Ganske fin pickaxe. Man får et rap. Også helt fin rap, og så får man en glider. Den der ligger med, skal jeg tage på, det går bare, jeg glemte det. Oi, der er den. Den lyder godt nok mærkelig. Så skal man sådan, ligesom med combat AR'en, man skal sådan sikke nedad. Men man kan ikke holde den ind, man skal trykke hver gang. Bare den normale pistol er bare bedre, så. Så må du levere. Ja. Jeg ved ikke, om det er jo smart at smide min AR. Nu gør vi det. Upgrade. Okay. Og den AR er... Ja. Der er jeg faktisk mere stolt på AR'en. Altså, fordi at... Det der med, at du ikke bare kan holde i bund. Du skal sidde på det der med, hvis du trykker. Og det er ikke fordi den gør mere damage og skyder hurtigere end den normalt kunne gøre det. Er det ikke det samme? Jeg tror egentlig bare, det er en downgraded pistol. På en eller anden måde. Det var en guldpommer noget. Fair nok. Den var ikke lige så langt op, som AR'en gør. Men... Stadig. Fucking killet. Så får han også det andet kill. Fucking bitch. Hvor han tager to af mine kills. Jeg har ham der måde. Jeg har hørt. Kling. Hey, jeg ramte, let's go. Han har fisk her. Han er død.
Yes. Worth a vehicle med den. Det er væk, væk. Okay, hvordan fanden rammer han mig så meget dernede fra? For mig. Det gør stadig ondt. Spiller han gør sådan der. Hvad fanden laver han? Er han ude i zonen? Kan han ikke finde at bruge en shotgun launcher? Han kommer der. Han er fisk. Okay. Eller et eller andet. Grøntsager måske. Så han... Jeg shockwave ham ud, og så panik shockwave. Jeg tror måske, han er på controller, fordi det er meget svært at... Det er ikke meget svært, men i forhold til på computer, det er en af de ting, der er svære på controller. Det er at bruge shockwaves. Der er måske... Jeg ved ikke, om shockwave launcherne tæller, men i hvert fald impulse og sådan noget. Det ved jeg, det er rigtig svært på en controller. Så han shockwave sig selv længere ud. Nåede lige at komme ind. Men så pressede jeg ham, og... Ja, super! Okay, altså perfekt start. Også selvom jeg blev jørgen for 2 kills af en eller anden purple skull trooper. Se mig, se mig. Ja, det var en god start. Jeg fik også et enkelt kill med den der. Men den er ikke god. Altså, jeg ved ikke, at jeg hater meget på AR'en der. Men den er bedre. Og grunden til, den er bedre, det er simpelthen, fordi du kan holde den i bund, samtidig med, at du trækker ned af. Fordi her, der skal du ved med at sidde og trykke, samtidig med, at du går ned. Og det, man skal heldigvis gå lige så meget ned. Men hvis man tænker på, den anden pistol, det er bare en kæmpe laser, som bare skud der, hvor man altså, der sidder musen. Så det er noget af en downgrade. Mods by your mother. Okay, super. Ja, der er den. Det er ligesom om, den ikke sådan laser våben. Sådan rigtig. Altså, en normal pistol, så havde den været død der. Fordi så skal man ikke sådan koncentrere mig op og også hive ned. Kæmpe bot, men han er mulig. Han er bedre. Ja. Ja, vi skal ikke get input i hvert fald. Ellers er det bare... Ja, det kan også gå, at det var normalt blume og lortet. Eller, det er lort på den anden der. Det var en kæmpe bot. Men, ja. Han skudde endt ligesom der, hvor man sigter. Ja, det var godt. Ikke ramme den, ikke ramme den. Ikke gør det, ikke gør... Ui, det kunne gå rigtig galt det der. Åh. Oh. Ja, det er en anden vej. Ja. Okay, man kan godt se, at han er på controller til gengæld. Hvilket måske også er derfor, at han ramte lige lidt bedre end min pistol. Fordi pistolen er jo en laser, skal I tænke på. Så altså, havde jeg været på controller, så havde jeg ramt alt jo. Oh, you're dead! Tak. Boxed by me. Ah, nej. Hvor fedt er en shotgun launcher! Er du D-match? Ja, det er som den der blå A, jeg vil faktisk hellere have. Men ja, du er D-match. Det må være fedt at have match! Det er rigtig godt, at vi vandt i game, fordi kæft, jeg altså... Jeg er også uheldig, men det går også dårligt. Så hvis jeg har haft A'eren der, så jeg laser ham igen. Men jeg tager pistolen, fordi den er ny. Og det er kun i dag, jeg gør det. Ja. Yeah. Lige kommer shockwaven ind, når man har ingen match. Det er fedt. Det er fedt, det er fedt, det er fedt. Selvom jeg elsker shockwave launcheren, jeg kan virkelig godt lide den. Men jeg håber lidt, den er væk næste. Og så håber jeg måske, at den kunne komme tilbage som et mythic våben eller sådan noget. Sådan igen, sådan der er en af dem. Og så er det ikke bare det der med, at der er en, der får dem også spawn, og man bare er fucked, fordi de kan fjerne alle ens mats, og de kan komme væk, hvis de bliver low, og... Ja, de er i hvert fald frustrerende at opspawn. Altså endgame, der er de også irriterende, men der har du som regel mats, og healing, og okay våben og sådan ting, så der gør det ikke så meget på samme måde. Men opspawn, så har en shock lov, så har du en kæmpe fordel. Og det er lidt frustrerende. Ikke fordi det er lidt sket 2 gange i træk, at jeg er blevet third party af en mand shock lov, så.
Det er jo... Ja, nu lander vi et lortested. Nu vil jeg gerne have noget loot. Men der lander faktisk tre mand i... Hvorfor lander der tre mand lidt op i Craggy? Fire mand? Hvorfor? Så må jeg bare dø igen, jo. Det er jo, hvad det er. Ja, yeah, så lad det være. Jeg synes, det er ikke chok egentlig. Jeg vil slet ikke høre om landen. Eller høre om før han landede der. Jeg kunne faktisk få alle hendes væk. Det var lidt overraskende. Det er en sjældenhed. Nu er det min tur til at komme ind i en third party, mens jeg kører over sig. Pilskud. Bedre spiller. Eller heldige spiller. Altså, nogle gange er det rigtig dejligt, at der kommer nye sving. Andre gange, så er det lidt en pain. Det vil jeg sige. Men jeg synes, jeg har været god til den sæson. Det med, at der faktisk kommer nogle nye ting, sådan ret ofte. Det er meget nice. Det minder lidt om de gamle dage. Mange var lige nogle patch notes. Det også lidt lækkert. Men det er rart. Det er jeg stor fan af. Det skulle jeg så også være lavet om. Det er lidt, sådan lidt svært at se. Det eneste, jeg kan se, det er lavet om, det er derinde i midten. Fordi den var længere nede, den der gule cube før. Men der er stadig ingen mats. Og bossen er, eller jeg ved ikke om det var op til at blive en boss, men hvis den gør, så er den der heller ikke. Åh, fedt nok. Han fortsætter lige min melodi der. Jeg fanden. Ah, stop, chill out. Lige chill. Igen, nu er det to. Det magter jeg jo ikke. Det var ikke mening. Fuck. Fuck. Ja, som sagt, det kan være rigtig svært at bruge en chocolate launcher nogle gange. Det skal man lige huske. Det er ikke fordi, jeg er dårlig. Kalkuleret. Alt under kontrol. Jeg har aldrig været mere sikker end det der. Skal lige have en margarita på den. Nej, jeg kan ikke sige hvordan. Det er fint. Ja. Selvfølgelig sådan der vinder. Selvfølgelig. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror, vi stopper her, mens lejen er god. Startede godt, så gik det rigtig, rigtig dårligt, og så sluttede det semi. Altså, jeg vandt, men det er ikke kønt alligevel. Så. Hvis I kunne lide videoen, så må jeg meget gerne smide videoen et like, og så må jeg også lige skrive, hvad I synes om den der pistol der. Personligt, så er jeg lidt irriteret over det, fordi jeg kunne bare meget bedre lide den gamle pistol. Jeg kunne, altså, færd nok, hvis de tilføjede den, så ikke fjernede den anden. Men det for, med, at de har fjernet den anden, det synes jeg er lidt ærgerligt, fordi... Man kan ikke rigtig blive pistoler mere. Jeg synes faktisk, det er ret sjov. Den lort, den der. Hvis man skulle holde den inden, så er det fint nok. Men fordi man skal trykke hele tiden, og så sad samtidig går ned, så er den ikke så god. Ja, men jeg som sagt, jeg smider gerne video like, abonner på kanalen, alt det der, og så må have en god dag. Bye bye.